Og hvad er det så egentlig for nogle sygdomme? Det har jeg også spurgt om. Hvad er det egentlig for nogle skader, man kan få, hvis man drikker alkohol? Det er simpelthen alt muligt. Næsten alt, undtagen blodpropper, det er ikke sådan det mest typiske, fordi man ikke får blodet bliver en lille smule fortyndet af det. Så blodpropper, det er ikke det største problem. Det kan man også få. Men det er simpelthen kræft og skader på nervesystemet, hvor man får ondt ned i sine ben og ikke føleforstyrrelser og styringsbesvær af sine ben. Og mave-tarmkanalen, leveren tager skade. Og når det bliver overtrykt ned i leveren, så kan man få åreknuder op i sit spiserør, faktisk. Nu skriver vi sådan lidt, om man kan dø af det. Man kan dø af det, fordi man kan få de her sygdomme, som man kan dø af. Men man kan faktisk også dø af, at ens lever fungerer så dårligt, så der er sådan et stort tryk op i ens spiserør, så man får åreknuder. Det åreknuder er udpustninger på blodårene, og de kan springe, så man forbløder. Der er faktisk en del alkoholikere, der dør på sådan en sørgelig måde i blodbad, ikke også? Fordi der er sådan en åreknude, der springer. Muskler, knogler, hormoner. Alting tager skade af, at man drikker alkohol.